Sætter lige nogle glas. Okay, fuck din tøsdreng, Bastian! Din smatkusse! Jeg finder vand. Uden at spilde det hele, tak. Så laver jeg lige vand først. Ja. Jeg gider bare dø. Jeg skal tættes på vasken. Uden at spille kanel ned i vandet, Bastian. Fik der ikke kanel her? Altså, jeg er bange for, at jeg kommer til at dø. Det gør du heller ikke. Okay. Ja. Okay. 1, 2, 3. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle overleve. Brækkede du dig? Brækkede dig? Det er derovre, ikke? Eller stadig hen. Jeg skal ikke brække mig i dag. Ikke i dag. Sådan, det er okay. Nu er jeg okay.